Du har jo overhovedet ikke nogen undervisningserfaring, vel? Ikke rigtig. Hvorfor Grønland? Jeg har ingen børn, jeg har ikke noget, der binder mig. Så er det nu eller aldrig for at komme på sådan et eventyr. Kom så til den nye hjem, i det hele taget til Grønland. Jeg hedder Anders Hvidegård. I skolen, altså børnene, de er håbløse. Altså ikke har været i skole den sidste uges tid, og jeg har ikke fået... Altså, kan I lige så godt tage hjem? Så tag hjem til Danmark, skide røvhul. Vil det smage? Nej tak. Nej tak. Prøv at gøre det samme, som jeg gør. Ja, nu når vores venner har sit der isbjørne, så kan vi måske indhente det. Jeg har fortalt dig, at der er et tårer. Du har dræbt alt, som vil tage en hende. Du må også må prøve, at der er dræbt alt. At dem siger, der kommer til mig. Hvad så? Vil du stadig gerne tilbage til Danmark, eller?